god aften. Snart god onsdag. Her er min mur. Den er også over på den anden side. Se, der er en lavet røde mursten. Og her er en bøn. Hey, vi skal gå over på den anden side her. Det er også røde mursten. Fint. Men jeg har sådan en bøn til alle jer, der er vild og afhængig af alkohol og øl. Men først og fremmest vil jeg sige skål til alle jer. Jeg skulle have ikke, det er ikke cola, herr Jensen. Nej, det er det ikke. Det er ondt at lide mig også med. Jeg kan ikke forstå, hvorfor folk er så vilde med det her sprøjt. For det smager. Nu er det rigtig mange år siden, jeg drukket en sidst, så nu fandt jeg bare lige sådan en her. Sådan en dose. Åh, en dose, der gav mig den. For der er ikke nogen, der gav mig den, jeg fandt den. Nej, den stod i køleskabet. Ja, så den er kold. Men det er dog stadigvæk på, at smagte helvede til. Men nu har jeg taget den, så må jeg blive den sagt til mig selv i hvert fald. Nu skal jeg kraftedeme også drikke. Men føj, jeg bliver aldrig nogensinde afhængig af det her lort. Jeg kan simpelthen ikke fordrage det. Og det sagde jeg også som sådan. Jeg kan sikkert stadigvæk ikke lide det, men kan jeg sgu heller ikke. Jeg har drikket mig selv, nu skal jeg fandme drikke noget. Men fuck, hvor smager det bare lort, man. Det er aldrig vildt med det, hvorfor. Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Føj, hvor det smager, man. Nu skal jeg fandme have en cola bagefter, for at dræbe den her smag. Det bliver nok den sidste øl, jeg tager, fordi at, det smagte så den anden gang af helvede til. Cola, tak. Det er for at blive en gode mand. Men god dag derude. Eller, ja, det er jo snart ved at beholde sig. Det lyder som en god nattebøl. Det er snart ved at beholde sig. Brug på, det er den eneste, jeg har drukket. I godt og vel 7 eller 8 år. Så, men det smagte stadigvæk lige så forfærdeligt. Så. Til jeg er vildt med, at jeg kan simpelthen ikke fatte det. Men der er så meget, jeg ikke kan fatte. Men godnat.